Vores væsentlige aktiv, det er kollegaer. Det er det allervigtigste for os. Det betyder også grundlæggende, at kultur, værdier, det særlige DNA, som er i virksomheden, det vil vi gøre alt for at passe godt på og virkelig værne om. Det betyder også, at i en organisation, som er på en kraftig vækstrejse, der er den måde, som vi vil organisere os på, den måde, som vi vil strukturere os på, den måde, som vi vil uddele og uddelegere roller og ansvar, vil tage hensyn til undervejs, at vi gør det på en måde, som vi agerer ansvarligt i forhold til netop egentlig at passe på kulturværdier, fordi det er så vigtigt for os. Og der er ingen tvivl om, at begrebet moderne arbejdsplads, det eksisterede her hos os i Genauenmoor, længe før corona sendte de fleste hjem og arbejde bag skrivebordet eller spisebordet derhjemme. Og det gør det, fordi vi har klienter i hele landet, og vi har dygtige kollegaer i hele landet. Og det er en del af vores strategi, at man skal kunne arbejde fleksibelt med de opgaver, man har her i Genauenmoor. Det er en del af vores kultur, det er en del af vores kollega-DNA. Det er helt rigtigt, Ellen. Og man kan sige, det begreb har vi egentlig udfoldet her i virksomheden, og vi kalder det work anywhere, anytime. Og det betyder egentlig grundlæggende, at vi kan se en begrænset værdi i, at man arbejder 8-16 det samme sted hele ugen. Her der har man faktisk mulighed for fleksibelt at få tilrettelagt sit privatliv og sit arbejdsliv, så det fungerer sammen. Og det er vigtigt for os i forhold til det hele menneske. Det er det, vi selvfølgelig køber ind i, når vi rekrutterer nye kollegaer til virksomheden. Så hvis du har lyst til at være en del af en virksomhed med høj faglighed, og hvor der er balance i forhold til familieliv og arbejdsliv, og hvor der virkelig bliver værne omkring kultur og værdier, der er strukturer, der supporterer det, og hvor du vil være en del af nogle spændende projekter med nogle af Danmarks største virksomheder inden for life science, så er du måske vores kommende kollega i Genauenmoor.